Hey folkens, I undrer sikkert over, hvorfor jeg står her om natten, uden noget som helst på mig, og kun med to pile, og mister en masse mad og halvhjerter og bare overhovedet ingenting på mig. Det skal jeg sige jer, det er fordi mig, Saki, du, Nikdun, Nufi og Hero tog forleden et par PvP games og et par Spleef games. Så jeg håber, I kommer til at nyde dem, dem er noget, I lige optage. Ja, de kommer i hvert fald lige med i den her episode, og så kommer der noget andet lige bagefter. Men i hvert fald, så håber jeg da, I kommer til at nyde lidt PvP, og lad os det spare. Gå i gang. Nå, er vi der? Ja, ja. Ja. Tror jeg. Hey, godt engagement, Saki. Ja, ja. Kom i gang. Jeg tror det. Hey, du i nu. Og så kører du altså bare efter mig til at begynde med. Du er stort. Ja, men jeg er lige ved at have hero her. Jeg var en ø. Og jeg backstabber ham nu. Nu bliver det voldsomt. Nå, måske ikke helt, men ja. Nej! Nej! Oh. Kom så nu, vi er den one on one. Ej, de er syge. Nej, vent, jeg er ude af mad, Jeg kan ikke løbe hurtigt, vent, vi tager en break. Okay, spise til pause, pause. T-tegnet. For det kan man løbe tør for mad. Jeg er cool. Okay. Too cool. Hold da kæft. Åh, oh, er du gammel at lave din egen lille ø derude, eller hvad? Igen. Hey, Josh, jeg prøver lige at... Fy. Så vidt jeg ved, er det ikke det, der er nogen, der vinder på. Nej! Oh! Jeg prøver at... Ej, du er en skide rik. Det var godt ramt. Det var det. Okay, så lad os lige prøve at få placeret nogle leaves igen, så vi kan okay. Gå på round 2. Jeg skal nok... Skal lige have et par leaves, så. Hvad er sjovt at lave hold i? Hold, okay, det kan vi også godt prøve. Så man også, så der går lidt taktik i, så bare løb og bare... Jeg er så dårlig til sådan noget her, for jeg ved bare, lige om lidt, så falder jeg ned. Det er... placere det. God sport, så. Jamen, bare sådan i det hele taget, sådan små ting, som bare sådan at løbe rundt og placere ting. Jeg ved bare, alle kan gøre det sådan mega fucking hurtigt. Jeg er altså lort til det. Det er også svært. Jeg skulle lige sige det. Man skal trykke på knapper, man skal trykke på flere knapper. Man skal trykke på flere knapper ad gangen, uha. Det er ligesom, når man prøver at trække vejret. Det er også svært. Bare sådan, åh oh, nej, jeg har glemt, hvordan man gør. Jamen, hvad skal vi så køre, Teams? Jeg vil starte derovre igen. Skal vi køre mig en Ufi? Ja, og så mig og Joshua. Okay. Gør vi bare. Det giver lidt sig selv. Vi skal have teamnavn nu. Hvad hedder det? Vi hedder... Og vi tror, vi har aldrig været team før. Aldrig. Vi hedder... Hvad jeg havde hinanden? Sanov. Det lyder russisk. Det lyder okay. Lidt krigagtigt. Ja, det er fint. Vi er så i Ukraine. Hvad vælger I? ja. Bare Ukraine. Det er fint. De har tabt. Vi har Putin. Hvem har I? Okay, er I klar? Amerika! Bare råbe dem, når de kører løbende mod jer. Så er du råber stille. Jo, men jeg skulle bare lige... Eller er vi så russiske, at vi allerede snyder? 3, 2, 1... Oh, nu. Sorry. This is vodka! Det er det! Ej, Hero, hvad kom ned? Okay, kom bare, tak. Vi laver en... Okay, så er vi jo så på to forskellige banehalvdeler. Det er smart, fordi så angriber du bare fra den side, jo. Men nej, det må vi ligesom lidt lukke. Ah nej, bare Ole Joshua, der stadig løbte der. Ui. Du har Joshua i ryggen? Nej, så tager jeg. Nej, pis. Jeg faldt ned. Kom så nu, Fi. Kom så, Joshua. Kom så. Jeg offrer mig for holdet. Ja, sagt det! Det er eddermame også svært det her, når man kører med 5 FPS. Så kommer undskyldningerne. Jamen, vil du se den? Jeg kan sagtens vise optagelsen af det. Det er ikke noget problem. Vil du se den? Vil vi det nu, Ubi? Han bygger bare mærkelige øjeblikke, eller hvad? Det plejer at være problemet med min, at den simpelthen synes, jamen, du skal da ikke køre Minecraft. Ja, det er jo så min Windows Defender, der fucker. What the fuck? Det er som der gør, at dit Minecraft kører over. Ja. Det var dog irriterende. Mhm. Jamen, det er også altid så irriterende. Ja, det er altid. det her med det her vandsystem, jeg rigtig skubber livsene ned, ikke? Det er lige mig. Hun selv skal gå der sammen op i hjørnerne. Jeg vil sige, jeg er ikke fan.
Taki, men det kan selvfølgelig godt være, du har dine løsninger. Ja, men det... Ej, for... Ej, undskyld, Hero. Nu for din skiderik. Skiderik. Snap, it's on. Hero, din åndsbold. Oha da. Sikke nogle skældsord, vi kan. Og så er en runde alle sammen med lukkede øjne. Jeg ved bare den eneste. Eller med, hvad hedder det, kamera, du kan nå os selv. Jeg ved den eneste, der lukker øjnene, det er en Ufi. Han er den første, der dør. Ej, jeg mener lige. Og så står i hjørnet og går helt i panik. Bare løber mod bare væggen. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Eller det der med at hakke sine egne blocks, det er måske sådan, det tager i mig igen, for man hakker spil kun sin egen en gang. Sådan der, det er sgu meget pænt, ikke? Ja, det jeg skal lige have en ny shear, fordi at mine er værste. Okay. Sgu godt. Jeg henter lige noget iron, jeg tror ikke, der er flere derovre, er der det? Der er en halv, men du kan slå den sammen med min. Nobody knows. Jeg er i gang med at bygge her med wool og alt muligt. For det er wool og ikke clay. Nej, okay, ja. Clay, selvfølgelig. Det er mig. Hvad er det? Det skulle være et hus, eller et sådan en butik af en art, men hvad er det, du laver jeg nu? Jeg er jo simpelthen så aktiv og har gang i så meget herinde, så... Det er sandt. Altså, nu er måske den person med flest antal shops, sagde Spore. Yeah. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg... Nej. Fordi at der er faktisk kun én shop, men jeg er nok den, der bygger mest i, altså sådan... Hvis jeg nu begynder at tage en træ på rådhuset, så har jeg to. Så vil jeg nærmere... Hvornår er rådhuset blevet dit build? Ja, yeah, sådan jeg byggede det. Hvad? Du byggede det? Du har lavet det indvendigt? Jeg har lavet sådan 80% af det udvendige, det hele det indvendige. Så skal det komme med, at være lidt dumme... Vise vase, kom herover og lege... Han har lavet bagsiden, det er det, han har. Jeg simpelthen kunne lave bare siden. Nej. Lige meget hvem af jer, det har lavet, det er stadigvæk mega fucking godt lavet. Ja. Prøv lige at se. Prøv lige ved det stykke sak, jeg lavede det knap så godt. Prøv lige på bagsiden, okay, for det er ulækkert. Nå, skal vi komme i gang? Så, viser. Ikke være en dårlig taber, vel? For jeg taber jo ikke. Bare fordi man er en del af Ukraine. Stiller man så bare sådan helt op af de andre, så bare... Bing! Kom. Backstabber folk. Er I klar? Jeg er så dårlig spleef Ukraine, ikke engang er der bagefter. Jeg er lige så dårlig. Næsen. Hvem er det der? Det er Nufi, der har mikrofonen et helt forkert sted, tror jeg. Nufi, hold så op. Du skal ikke tage mikrofonen op i røven. Jamen, den er ude nu. Okay. Hold da kæft. Nå. Kom, er I klar? 3, 2, enis. Go. Det vil blive nat nu, det er sådan lidt småfarligt. Og vi... Early kill, first kill, first blood. Goddammit. First blood. Nej, jeg har ikke nogen saks. Hehe. Det er nemt det her nu, Fie. Hvorfor har du ikke nogen saks? Det gik i stykker. Du kan bare lade være med at dræbe os selv, ikke? Hvorfor dræber du mig? Det var ikke mening. Jeg troede, du var... Jeg troede bare kun... Åh, hvad laver du? Hvad skal du prøve her? Hey, jeg slår ham. Han slår ham. Dommer. Hvem er dommer? For når man ikke har sagt, så må man gerne slå. Det er en ny regel. Det er FN. Hvem er FN? Det er fy farm. Dommer, han bliver ved. Buh! Ah! Hey, han slår mig! Jamen, han bliver ved. Oha, han er gal. Oha, han er gal. Han er bende gal. Nej. Fuck. For helvede. Hjælp. Nufi angriber. Jeg vil sige, tilladt for mig at gå med ind i battlen igen. Nå, han er nede. Du er god til at opfatte. Han er long gone. Det er Hero også. Hero er long gone? Nej, det er Nufi. Nej, det er mig. Oj, shit! Oj, han er nede! Hvor er det vildt? Vi skulle have spleefet ham. Det var en zombie, der bare lige pludselig var der. Hvad fuck? Hvad fanden? Hvorfor? Vi er stadig tid. Oh, noes. Oh, no, you didn't! Go away, Yoshi. Jeg er så dårlig til sådan noget Minecraft PvP, et eller andet noget, det her. For man slår jo hinanden, ikke? Eller, nogen gør. Det er da stadig player versus player. Ja, ja. Det er derfor, jeg kalder det PvP, sjovt nok. Ah, jeg synes, der bliver teamet lidt op mod... Var det ikke Teams? Er det mig, der har misforstået noget?
Ja, det er dig, der har misforstået noget. Er det? Ja. Jamen, det er bare fordi, I stod på samme sted. Jo, det er solo. Fanden var Nufi op. Nej! Ja, drop først. Taber. Taber. Så sæt lige livsene med ned, fordi du vandt. Det er din præmie. Mig? Det ligger ud i hjørnerne. Det er ikke særlig smart, for den der, det der vanddesign lidt smule. I'm chilling down. Train. Betyder det go? Ja. Yeah. Nufi? Skal der ikke gå efter mig, din nar? Skulle det ikke være et langspil, der? Ikke for dig. Ikke, nej. Væk med mig. Jeg kan ikke finde min bu. Det var nej. Det var for dårligt, det der. Saki, det er snyd at bruge bue. Nej, jeg tager til. Nej! Yay! Ja, der går du bare hen. Jeg er død. Okay, skal vi lige sove i næste spil? Ej, vi henter lige vores ting først. Vent lidt. Hvem var... vandt jeg? Du vandt. Første gang i meget lang tid, Hero, han vinder noget. Fantastisk. Hvad er det kampro? Jeg ved ikke. Okay. 3, 2, 1, nis. Det er noget en taktik, det der nu, finder det gunner på bue. Pissi, man. Jeg dør hurtigt her. Nej! Du råder ned. Øv. Fuck. Og så er en, jeg står og skyder det overfra. Hvor bliver han af? Snap! Og det er en hård kamp. Hvem er han tjernet Dias hver? Mellem Luffy og Yoshi. Jamen, det er mit. Okay, jeg har ikke fået det at putte i tilbage i den anden chest. Streaker! Midt på banen. Altså, kun under jorden. Det kan han bare ikke. En hård kamp mellem Luffy og Yoshi. Man kan se, at Luffy bruger den meget specielle taktik. Ved simpelthen at gemme sig. Joshua bruger den lidt mere åbenlyse taktik, ved simpelthen at hoppe frem, søge efter Nufi. Nærmest overline-teknik. Det er bare mangel på commentary, det der. Rører ned og mister damage. Total. Jamen, vi sidder sådan op på kanten af det, og så sidder sådan og kigger. Nej, no. Ikke 5 FPS, please. Så er det nu, Nufi. Det er nu, du skal slå til. Det er nu, Nufi. Du skal gå til angreb på ham nu. Hans FPS er fucked. Det er en meget spændende kamp, så vi ind. Det er spændende. Se, jeg kan ikke se nogen af dem. Det foregår nede i kloakken. Vi kan ingenting se. Vi kan se Yoshi's name tag. Vi kan se Yoshi's name. Nu kan vi ingenting se. Det er godt. Hvorfor er det den her, den foregår under jorden også? Nej, hvor er det en spændende græsplæne at kigge på. Fantastisk. Nej. Please. Hero på banen. Ja, jeg stjæler alle tingene. Og så fik jeg Heroes XP. Woohoo! Det må være stolt. Jeg følger meget ihærdigt med. Hero, du er virkelig nederen, hvis du går ind foran et skud, og det gør du. Du er en nar-hero. Jeg står ikke engang i nærheden af jer. Slap af. Jeg nåede lige at se, at de begge to kom op tæt på hinanden. Human shield. Bare rolig, jeg går ikke i vejen for noget. Som man siger. Det er altså en af de lange kampe, det der. Nej, nu dør. Nametags. De er begge to i gang med at skyde pile. Så! Nej! Yay! Hvad havde du? Et halvt HP eller sådan noget? Har du kommentar til det der nu? 3 HP. Ja, det var en spændende kamp, men jeg var low fra starten, så jeg synes, jeg holdt den meget godt til. Kom godt over fløjene og det hele. Hvem har mit diasvær? Jeg skal lige have smidt over i min, hvad hedder det? Der er ikke nogen, der har dit diasvær. Det er en lille cheater. Der er ikke nogen, der har diasvær. Så er jeg også bare godt. Jeg har det ikke, yes, jeg er lukket ud. 3, 2, 1, nu. Oj, fuck. Nej. Dang it. Jeg bliver flænket her fra 3 sider af. What the fuck? Oj, shit. Jeg kan ikke finde hullet. Som man siger. Så er Hero fundet jorden. Jeg har ikke været slumper. Er I alt sammen under jorden? Gosh, yeah. Hvor fanden er Saki? Han lige der.
Ej, pis! Lol, jeg troede, det var dig, der døde. Lol. Jeg troede, det var dig, der døde. Ej! Det er snyd. Man må ikke, skyde Joshua. Men det er snyd. Man må ikke skyde Joshua. Et. Det der med Joshua, han skal være i live, det er... Det er tydeligt, og det passer jo fint med sådan en sørgelig regnværsdag som det her, fordi vores elskede ven marcipangris, han er død, desværre. Og det vil sige, at vi har ikke nogen marcipangris mere, og det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg nødt til at gå ind det der nede igen, skubbe en pigman ud, så lad være med at gøre ham aggressiv, fordi det var det, der virkelig gjorde, at vi ikke kunne få ham derind. Så til at skubbe ham hele vejen derind, og så lukke ham ind der, og så har vi ellers bare en marcipangris inden en guldtop. Man kan ikke se en guldgris, kan man? En guld... Ej, det kan man ikke, Guldlok. Ej, jeg kan ikke lige frem huske nogen kendte ting, hvor der er noget med guldgris at gøre. Men i hvert fald så tjekkede jeg lige lidt her, om der var nogen, der havde købt. Og ja, tre dier, det vil sige tre diamanter, lige med 64 golden ingots. Det er, eller det vil sige, der er nogen, der har købt en stik dier. Men det er jo bare dejligt. Men ja, jeg tror, det er alt det, vi havde i spawn her. Så lad os spørgsmålet hjem til min egen base. Så kommer jeg ind i min base her, og det første, der dukker op lige, når jeg kommer ud af betalen her, det er det her kæmpe E, som jeg vil med ved, eller vil ved med, står for alien. Der er også et E der, og der er sikkert et E lige der også, og hvor han ellers placeret det E. Det kan ikke bare gøre, eller svært ikke engang af ham. Han har nu lavet der et mega E, og E, og E, og E. E. Hold da kæft. Hvad har han lige? Er det et træ? Er det en leaf? Han er ikke placeret leaf standet. Nå, det er bare mig. E. Hvad har han nu lavet der? E. Selvfølgelig. Hvad har han nu skidt efter med skeleton? Sådan. Se, han har ikke skrevet noget sted her. Nej. Jeg kan i hvert fald ikke finde nogen skilte endnu. Se, hvad har han nu lavet? Har vi flere E'er? Nej, hvad er det der gigantiske E? Der står noget. Fino. Det skal vi lige hurtigt hoppe derover. Kommer vi derhen, og så står der... Du pynter min base, derfor pynter jeg din. Jeg tænkte på, at et E var meget passende. Du må hygge dig om alt pynten. El. Ja. Yeah. Pynten skal nok væk igen på et tidspunkt, men tak for det, El. Det er da dejligt, du kan tænke på min base. Og så bare E, E og E er nede ved min forfar. Men okay, det var ikke det, vi skulle lave lige nu. Men altså, uforventede ting, det er jo ikke altid en dårlig ting. Lad os se, hvor kommer vi herhen. Sådan er... Det er et skilt der. Står der. Sugarcane farm. Når det er mig selv, der har skrevet det. Det er ikke alien. Så nu kommer vi lige herover. Så det var min base. Jeg skulle hente nogle skilte. Det var det, jeg skulle. Og den burde vi have et eller andet sted. Jeg lægger lige de her i en ender chest. Sådan. Så når redstone skal her i. Sådan der. Det kan ikke være der. Hvad gør vi her? Så tager vi. Putter alt det her ravl. Den skal vi bruge senere. Sådan, på alt det ravl, så deri, vi mangler en ting lige der, mangler jord, sådan, skilte, der var to der i hvert fald, forkert, chest, der var to, vi burde have sådan nogle stacks med skilte af alle mulige forskellige steder, det er bare lige med at finde dem, der var seks, lige så hvor mange har jeg her, jeg har sådan en liste over ting, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja okay, det er fint, så 8, det er nok, ja. Ender pearls, jeg er god til at huske alt det der. Sådan. Så er vi på vej derover af. Fordi, ja, jeg vil jo meget gerne snart til at i gang med at lave en hel masse på den her base. Vi har været lidt langsomme her for tiden, og det undskylder jeg meget for. Vi skal til i gang igen. Jeg tænker på næste episode. Så går jeg rundt, og så terraformer jeg en hel masse her, og planlægger nogle bygninger, det vil sige lægger noget, bare nogle grundarealer ud over det hele, og lidt stier og så videre. Og så kommer jeg til at lave noget mega sejt, ikke? Hvor jeg sådan står på en blok op i himlen. Og der, på den blok, der så simpelthen filmer ned. Sådan her måske. Og så kan jeg simpelthen se mig lave det hele opfra. Det tror jeg kommer til at se rigtig nice ud. Jeg ved det selvfølgelig ikke, fordi jeg har ikke prøvet det, men det tror jeg. Hov, skal lige nok komme der. Står under tre, så du brænder ikke. Kom her. Hov. Hov. Hov, det var langsom. Det er ikke ligesom, søger man ikke på hard, vel? Eller jo, det er den. Jeg tænkte på, at den var på normal. Det var bare sådan lidt langsom. Ja. Det første her, vi lige tager, det er, han hedder Anton. Og jeg aner selvfølgelig ikke, hvad jeg laver lige nu. Jeg sidder og skriver, kan vi ikke få det? Det kunne vi. Den der sidder og skriver donatorer, dem der folk, der har doneret penge til mig, fordi
Jeg har jo lavet sådan, at hvis man donerer over 10 kroner, så kommer man, så får man sådan en hus i Matrix her. Plus jeg kommer også til at streame det i dag, søndagen den 15. Nej, ikke 15. Søndagen den... Hvad er det? 16. Jeg kan sgu ikke helt huske det. Det må være den 16. for min fars fødselsdag på onsdag, det er den 19. Så det er den 16. Ja. Ja, jeg streamer til i dag, bare lige til jeres, bare lige til jeres information, eller hvad det nu hedder. Den næste, vi har her, det er... Det er Spirit 1, 2, 3, 4, 5. Han har doneret 50 kroner. Så har vi så, hvad man vi har mere. Vi har en, der hedder Snow Hatch. Doneret 30 kroner. Så har vi... har vi en, der hedder Kussefan her. Hvis vi har ændret jeres navn til noget andet, fordi jeres navn kommer til at stå på en bygning, og jeg har sikkert også lavet en item frame med jeres navn på, og en villager, tænker jeg. Men han er i hvert fald doneret 25 kroner. Så har vi Daniel DC, doneret 20 kroner. Så har vi Ule, nej sådan der, Ule Mix, Gaming, doneret 15 kroner. Så har vi en Kongsi, der er doneret 10 kroner. Sådan, så har vi dem alle sammen lignet op, og en tilbage, det vil sige, det var helt perfekt. Jeg skal smide min sæd ud. Kan I høre den? Det håber jeg ikke, I kan. Jamen i hvert fald, det er dem alle sammen. Så jeg tænker, jeg skal i hvert fald have planlagt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bygninger. Som jeg så skal til at have lavet grundarealer til og sådan noget. Jeg tænker, ham der har doneret 250 kroner, som Anton Sørensen, han får et midterhus, som sådan nogenlunde bliver rådhus, kan vi kalde det. Som jeg tænker, jeg stiller, hvad siger vi, lige her omkring, hvor den sådan kommer, altså sådan... Altså en midtergård, og så bygningen kommer ud herunder. Ligesom, lidt ligesom jeg gerne vil lade Matrix's rådhus til at se ud. Men det ville Saki og Elgin ikke. Så laver sgu da bare mit eget lille rådhus, ikke? Jo, det bliver fint. Så har jeg så lige lånt Elgin's beacon her. Som der åbenbart ikke... Hvorfor er den ikke tændt? Guys, hvorfor er den ikke tændt? Hvad sker der for min particle? Den er på all. Hvorfor kommer der ikke nogen stråle ud af den? Jeg er forvirret lige nu. På den, jeg hakker den lige, ikke? Og så sætter vi lige igen. Sådan. Nu burde den meget gerne komme en stråle. Hvorfor? Hvad fanden? Er der sådan nogen, der har sat en mega høj blok deroppe, eller hvad? Hvad sker lige der? Jeg tror lige, jeg finder ud af, hvad der er galt her, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Ja, jeg har fundet problemet. Der er simpelthen en blok, der bare svæver, sikkert på grænsen til et eller andet, tænker jeg. Sikkert på lager 256. Og jeg mistænker meget, meget, eller jeg mistænker i hvert fald Alien for at gjort det. Så han er sikkert sur over, at jeg har taget en speaker uden at give den tilbage. Jeg er også færdig med at bruge den, så ja. Men jeg har ikke nok bloks til at komme derop, så jeg er nødt til at lige grave mig ned igen her, og så finde nogle flere bloks. Den lille snyld, der har godt nok sat den højt op. Jeg får egentlig nok, eller får nok aldrig brug for en pecan der igen. Hold da op, jeg lækker. Men af en eller anden grund, så vil jeg bare gerne have blokken væk. Jeg kan også se, det der mega i, han var sat der. Kommer nok, det er... Min stream i dag ikke kommer nok til at foregå med, at jeg rydder Aliens... hvad hedder det? Hans prank op eller et eller andet. Det tror jeg i hvert fald vil være en god idé. Måske ikke for meget. Det bliver kedeligt at se på i hvert fald, så det tænker jeg ikke er en god idé. Men ja, som sagt, så vil jeg meget gerne snart i gang med alle de her ting. Og vi skal snart til at være færdige med vindmøllerne. Vi mangler en vindmølle, som man kan se derovre. Det har jeg gravet lidt ud til en lade, jeg er gang med at lave. Vi skal have færdiggjort min træfarm. Og der er bare masser og masser og masser og masser og masser af ting, vi skal have lavet. Jo flere der donerer, jo flere hus skal vi have lavet. Så når vi allerede har 8, og det er over 10 kroner, husk det. Når vi allerede har 8, så er der sådan en masse ting, jeg skal i gang med. Men desværre kan jeg kan ikke altid bygge på en stream. Og jeg vil meget gerne forberede det på video, for jeg tænker, at det bliver rigtig, rigtig, rigtig nice. Så ja, jeg kan ellers godt forberede det på stream, men jeg tænker, at det er godt fyldt til en video. Det kunne se spændende ud, sådan lige at tage et kig op fra, mens jeg sidder og laver alle mulige mærkelige ting. Og nu lige ved at dø af nogle zombier. Men jeg tænker lige, vi jump cut over til det næste sted, vi skal ind i dag. Nu kigger vi lige lidt på ham her, ikke? Og så ser vi, han ligner lidt en marcipangris. Men hvis vi nu slår ham, ikke? Sådan der. Har han knockback på? Nej, du er ikke en marcipangris. Gå væk med dig. Gå væk. Og jeg lige ved at dø.
så er vi hernede ved end, hvor vi nok slutter af hver evig eneste gang, måske. Og der er to blomster her, som jeg ikke er sikker på, om de skal være der, men jeg lader dem bare blive. Jeg ved ikke, om det er noget aliens rod, der har gjort det, men ja. Nu sætter vi i hvert fald lige en blomst her, og så siger vi, vi har lavet en episode til. Woohoo! Og ja, sådan er det. Der har været det, et Covid-test har sat sig lidt for, at vi måske snart skal have snapshot på, på serveren. Det glæder jeg mig i hvert fald til, hvis det kommer til at ske. Det vil være daily. Kommer nok også snart til at opdatere min singleplayer til noget snapshot. Jeg kan ikke, se, hvorfor jeg ikke skulle, så det bliver nok snart. Har i hvert fald masser af planer for det. Men ja, i hvert fald så tænker jeg, at det var det for denne episode. Der var ikke rigtig noget, jeg spurgte jer om, var der? Det tror jeg ikke, det var, så vi behøver ikke at ramse noget op. I hvert fald, jeg streamer i dag omkring klokken 1 eller sådan noget, tror jeg, fordi der er alene hjemme, og så streamer jeg der. Jeg tror, det var det for dengang. Håber, I kunne lide videoen, og vi ses.